Tørfoder findes i to størrelser. Det findes i 3 mm og i 6 mm. Netop for at en stør skal kunne få en ordentlig fordøjelse af sin mad, er det vigtigt, at man vælger et foder, der passer til den størrelse. Stør spiser fra bunden, derfor er det et synkende foder. Da det er et synkende foder, så indeholder det mere olie, og det gør, at duftstofferne fordeler sig hurtigt i vandet, og det giver også en større interesse fra de andre fisk. Derfor er det bedst, når man skal fodre med større foder, og fodre de andre fisk af med den type foder, de nu spiser, og vente en halv til en hel time, og så gå ud og fodre støren på nøjagtigt det samme sted hver dag. Så sparer man på sit foder, og støren får den mængde mad, den har.